Ja, så er vi snart ved at få sparket Derby de la Cola Ingreso i gang her, som det jo bliver kaldt populært her i Nordjylland. Slaget om Limfjorden mellem Vejgaard og NFB. Og det er NFB i det røde trøje, og Vejgaard på hjemmebane her på Spar Nord Arena i de hvide trøje. Fint spil her. Og det er Lasse Hørnberg, der får afsluttet her allerede fra start. Fin start af NFB. Udmærket spil her. Og den kommer ind over til. Er det? Det er Lasse Hørnberg, der scorer. Og han scorer sit 12. sæsonmål. Fantastisk start og fuldt fortjent, at NFB kommer foran her. Allerede efter 4 minutter. De har altså bare været mere klar fra start. Se, det er Jeppe Let. Frispark. Ikke den fordel. Lad os se. Det er Max Møller. Og vi får en afslutning her. Er det Jonas Christiansen, der får fed kanonen af? Kom med! Og Dy kommer igennem her. Og hvad så? Uha! Peter Højgaard får et gult kort på den der. Det er lige på kanten. Det er jo et giftigt sted. Det er et frit spark. Lad os så se her. Skal vi have en føring? En føring til 2-0. Det skulle vi ikke. Far over, Juli Skat. Du skal være der. Åh, Peter! Og så har vi... Ja. Der går livet lige færdigt farligt her. Og hvad så? Ja, udmærket afsluttet her, men fint blokeret derinde. Og bak. Der må man ikke miste den. Så er Sandberg ude af målet. Hvad så? Ah, han får ikke afsluttet der i tide. Dy. Oha. Igen NFB. Farlig. Ja, udmærket afsluttet af Markus Møller. Ja, der bliver flot af til halvleg. Det bliver altså en føring her til NFB på 1-0. Vi er tilbage efter en kort pause. Vejgaard er jo i en forrygende form i PC, og har været rigtig stærk i anden halvleg, hvis man ser lidt tilbage på deres sidste mange kampe her. Det er igen. Og tæt på her, Vejgaard. Det er Gomes, der er tæt på. Det er meget tæt på, faktisk. Jeg er godt, at komme på det her. Så har man måske en god situation her.
Og det er jo det her, der bliver farligt for Vejgaard her i anden halvleg. Altså, jeg synes, de er altså mere med end Vejgaard nu. Og så har vi... Og der er mål. Nikolaj Rask-Lassen, han scorer på langskud. Og scorer hans tredje sæsonmål. Jeg kan faktisk ikke se, om den bliver ret en lille smule af, men fantastisk mål. Og så står der altså i det. Det er altså også en spiller, der er i god form. Han har scoret nogle vigtige mål her. Nokke, som han bliver kaldt. Det bliver bare slasken. Bak her tæt på. Danser ind på målstregen der. Og hvad så? Igen? Ej, offside. Der er tæt på. Der bare går kommet på 2-1 her. Der var der virkelig på. Kommer godt ind over. Tæt på igen her. Kamera her. Lad os se. Oj, et mål. Nikolaj Rask-Lassen, han banker den simpelthen ind udefra og scorer sit andet mål i kampen. Hold da op, et flot mål. Han rammer den simpelthen bare første gang. Og så bringer han Vejgaard på sejrskurs her. Hold da op. Og scorer så sit fjerde sæsonmål. Og det gør jo faktisk, at han er en del topscorer i klubben nu. Det var ret vildt. En sekser-type, skal vi ikke kalde ham det. Han er jo en spiller som meget central midtbanespiller. Jeg synes ofte, at han har flere defensive pligter end offensive. En fantastisk mål her. Sikke en kamp af ham i dag. Og kampen slutter altså der. Vejgaard vinder 2-1. Og tager altså 6 point fra NFB i det her grundspil. Rigtig, rigtig flot sejr her, Vejgaard, som altså kommer tilbage her i anden halvleg efter at have været ude med 1-0. På 2 rigtig flotte langskudsmål af Nikolaj Rask-Lassen. Vi vil også sige tak herfra til fritid. Som sagt, vi siger tak her til fritid på kamera i dag. Har været Jakob Meldgaard, og jeg hedder Søren Brun Jensen, og jeg siger tak, fordi I har set med.